til her i indslaget, så påvirker cancer altså også kærlighedslivet. Når sygdommen rammer, så kan det altså være svært at opretholde et normalt kærlighedsforhold og et parforhold. Og nu skal vi kigge lidt nærmere på, hvordan man kan takle sådan en situation. Nu skal vi nemlig sige godmorgen til vores parforholdsrådgiver. Godmorgen, Lasse Bauer. Godmorgen. Du er altså med os om lørdagen, Lasse. Det er vi glade for, og vi beder altid i løbet af ugen seerne om at skrive ind til os med Facebook eller via mail. Og det er der nogen, der har gjort. Vi vender tilbage til de breve lige om lidt. Det vi godt tænker os at begynde med at høre, altså hvis der er problemer i et parforhold, altså forskellen, hvis det er sådan interne ting, og så hvis det er noget udefrakommende som svær sygdom. Altså hvorfor er der forskel på de to ting? Jamen, forskellen er, at der er nogle udefrakommende faktorer, der pludselig påvirker et forhold, og det er ikke noget, man er herre over. Og det kan virkelig påvirke et forhold. Det er lidt ligesom at kigge på det her med forskellen på vilkår og problemer. Vilkår, det er omstændigheder, du ikke kan lave om på. Eksempelvis, at det regner udenfor. Det kan du ikke rigtig gøre noget ved. Det, du kan gøre noget ved, det er om, hvorvidt du tager en regnfrak på, eller vælger at blive inden, eller vælger at blive våd, eller hvad du nu gør. Så det sindssygt væsentlige ved det her, det gælder jo mange forhold, men især når sygdom rammer udefra, det er jo at fokusere på det, man kan gøre noget ved, frem for det, du ikke kan gøre noget ved. Og det er der, rigtig mange forhold faktisk forvitrer og virkelig bliver det sat på en prøve, når sygdom rammer. Fordi folk begynder at fokusere på selve sygdommen, og nej, det kan vi ikke gøre noget ved, og hvad er det forfærdeligt, det her? Og det er jo ret naturligt, kan man sige, selvfølgelig ikke? At man bliver, at det er en stor sorg, ja. Og så videre. Du har jo nogle generelle råd, som man kan bruge. Der er to stykker. Det ene, der siger du, at der skal man se virkeligheden i øjnene. Hvad mener du med det? Jamen, det gælder jo også med almindelige forhold, når man rammes af ens kæreste, pludselig gør noget, man ikke lige forventede, og så lever man i den her fantasi, jeg ofte snakker om. Men det her er i høj grad tidspunktet at se virkeligheden i øjnene. For mange mennesker, der kan de pludselig ikke gøre det samme i forholdet, som de kunne før. De har måske været meget aktive, de har måske været gode til at lave en masse ting sammen, de har måske opfattet sig selv på en måde, og pludselig kan en sygdom, stor som lille, gå ind og ændre alt det her fuldstændig radikalt. Så det første, det er at blive skarp på, okay, sur røv, det kan jeg så ikke mere. Hvad gør jeg så nu? Og der, hvor vi, de fleste af os, der er blevet ramt af småt som stort med hensyn til sygdommen, vi har det med at ryge ned det her hul med at blive for ondt af os selv, og ikke kunne forstå os selv længere, og er jeg nu ikke den person eller fyr, jeg var før? For nu kan jeg jo ikke det, jeg kunne før i tiden. Så man skal være realistisk? Være realistisk og kigge på, okay, fair nok, det kan jeg så ikke. Til gengæld kan jeg noget andet. Sygdommen er jo ikke lige med dig. Husk på det er en meget væsentlig ting. Og så forventningsafstemning, mener jeg også, eller ved jeg også, at du mener er vigtigt, ikke? Ja, sindssygt vigtigt. Rigtig mange mennesker får problemer i parforholdet, fordi hvis nu for eksempel, som jeg sagde før, hvis vi tager ham her fyren, der har været meget aktiv, og pludselig ikke kan det, han kunne før, så kan det godt være, at kæresten går rundt og forventer, at de stadigvæk kan rejse alle mulige steder hen om sommeren, eller foretage sig et eller andet i løbet af ugen. Og det kan han så ikke. Og det giver ofte tænders gnislen i forholdet. Men hvis de sætter sig ned og siger, prøv at høre her, jeg er ramt af det her, hvad det nu måtte være, og jeg kan ikke i en længere periode eller kortere periode deltage på samme måde, som jeg kunne før. Og det kan være alt fra aktiviteter og også til sexlivet, som vi hørte lige før. Og så få afklaret det her og hvad hedder det, afstemt forventningerne, så er der større sandsynlighed for, at det ikke bliver et stort problem i forholdet. Vi, lad os få nogle breve. Ja, lad os gøre det. Vi har jo nogle seere, som har oplevet nogle af de her ting, og netop har nogle spørgsmål omkring, hvad man skal gøre i de her situationer. Et af brevene, vi har fået, er fra Marianne. Vi har så, skal lige sige, kortet lidt ned på hendes spørgsmål, men vi har selvfølgelig læst det hele og taget det væsentlige med. Hun skriver, jeg er for nylig blevet opereret og har meget stærke smerter. Jeg kan ingenting. Jeg kan mærke, at min mands lunte bliver kortere og kortere. Det forstår jeg jo godt. Jeg har rigtig ondt af ham, fordi han altid skal løfte mere i familien, når det er rigtig slemt. Hvordan kommer jeg af med den evige skyldfølelse, som jeg har over for min mand? Og hvordan bliver vi ved med at holde gejsten oppe? Så først, altså, hvordan kommer hun af med den her skyldfølelse? Ja, altså det interessante ved det her, det er jo, at skyldfølelse er jo netop en følelse. Og det vil sige, at i sig selv er den ikke farlig. Det er selvfølgelig irriterende at have den her skyldfølelse. Hvis jeg var hende, så ville jeg prøve at vende det her på hovedet og så sige, vil hun være der for ham, hvis det var ham, der var syg? Og jeg gætter på, at svaret er, ja, det vil jeg i den grad. Altså, jeg går ud fra, at de har et godt forhold. Jeg går ud fra, at de har et godt kammeratskab. Og at de vil være her. En del af et godt forhold er jo at være der for hinanden. Især, når livet byder en imod. Ja. Så derfor vil jeg sige til hende, tillad dig selv at være syg lige nu. Altså, tillad dig selv ikke at være på toppen. Og tillad dig selv at overlade tingene til din mand. Okay. Jeg vil gætte på, at hvis det var omvendt, så havde han også sagt, ja tak, det var super dejligt, jeg har en fantastisk kone.
der gider tage over, når jeg ikke kan. Og så spørger hun også, hvordan holder vi gejsten op? Fordi det er jo meget surt slid derhjemme lige nu. Ja, altså det her er jo ikke så meget afdeling for, hvordan render vi rundt og jubler med hænderne over armene op over hovedet hele tiden. Jeg vil mere sige, det her med, at han bliver irriteret, eller han, der virkelig er pres på ham, det er nok mere et spørgsmål om sådan rent praktisk til hverdag, at gå ind og finde ud af, hvad kan vi gøre for ikke at have alt for travlt? Hvad kan vi gøre for ikke at skulle køre alt for langt til fodbold med ungerne, eller hvad det nu måtte være? Altså rent praktisk finde ud af, hvordan fjerner vi nogle af vores udfordringer? Igen også være realistisk omkring, hvad præcis, man kan. Ja. Lige præcis. Måske skære nogle ting væk. Og så også lave nogle oaser til hverdag. Og det kan være alt fra at se en film i en halv time, hvis det er det, hun kan overkomme, til at foretage sig noget en eftermiddag. Og finde de her små oaser, så det hele ikke bliver en stor gang sygdomsforløb. Og det var svar, endnu et svar her. Vi har fået endnu et brev, det er heller ikke i forbindelse med cancer, som vi ellers kører tema med, men også en, som har oplevet sygdom. Ja. Det er en, der ønsker at være anonym. Hun skriver, min kæreste fik for knap 4 år siden 2 diskusprolapser grundet en arbejdsskade. Vi har efter lang tid fået anerkendt ulykken som en arbejdsskadesag, hvilket har bragt ro i tingene. Han arbejder igen fuldtid, men det betyder, at han ikke har overskud til noget som helst, når han er fri, ikke engang sex. Jeg elsker min kæreste af hele mit hjerte og vil gøre alt for, at han har det bedst muligt. Dog har jeg nogle behov, der ikke bliver opfyldt fra hans side, og jeg har virkelig brug for at få nogle råd til, hvordan jeg bedre kan acceptere at leve med hans skade. Det skal siges, at jeg ikke har i sinde at gå fra ham, men har virkelig meget brug for nogle redskaber til at kunne takle situationen bedst muligt, skriver den her kvinde altså. Ja. Altså, det lyder jo som om, at hans sygdom, altså den her disk, eller de her dobbelt diskusprolapser, han har fået, som virkelig er noget, der gør rigtig, rigtig naller. Og invaliderer over en periode, absolut, ikke? Absolut. Altså, jeg har selv prøvet det der, og det er virkelig, virkelig ikke morsomt. Og det korte og langt her, det er, at det lyder som om, at sygdommen har fået sit helt eget liv. Det er som om, der er en tredje person i forholdet. Også det her med arbejdsskadestyrelsen, og nu er det ligesom om, så nu er det okay, fordi nu har jeg så fået dem til at acceptere, at jeg har fået den her sygdom. Det andet interessante ting er også, at han kan gå på arbejde fuld tid, men ikke kan gå tur med hende. Mm. Og, ja, det skriver hun i det lange brev, som du har set. Præcis. Og det synes jeg er ret væsentligt, fordi det handler jo lidt om prioritering. Og jeg gætter på, som jeg også hørte med fyre med prostatakræft før, at en af de første ting, der bliver ramt, især med mænd, det er ens egen selvforståelse og måske ens maskulinitet. Ja. Selvværd, altså forstå, ja. Absolut, og hvis man har mega ondt i ryggen og i benene og hvad det måtte være efter en diskusprolaps, så er det sidste, man har lyst til, det er at ligge og hygge sig i en seng. Mm. Og det gør måske også, at han tænker, der søger jeg ikke rigtig hen. Jeg har det bedre på arbejdet, end jeg har det med at være enormt romantisk og gå tur. Så det, jeg vil sige til hende, det er, det er noget med at give og tage. Det er noget med at vise stor tålmodighed og overskud i den her periode. Fordi diskusprolapser kan man godt komme så videre fra. Men og leve har meget 4 år, skriver hun. Ja, og det er derfor, jeg vil sige, at den ene ting, det er, at hun stadigvæk skal udvise en forståelse for det her. Og så skal hun også stille nogle krav til ham. Ja. Fordi når han kan gå på arbejde fuldtid, så betyder det, at han et eller andet sted har noget energi og noget overskud rent fysisk til at klare nogle ting. Det betyder bare, at han prioriterer noget andet end deres forhold. Mm. Og det skal hun være skarp på, og det skal han sådan set og også. Og konfrontere ham med. Ja, det vil jeg sige på en kærlig måde, men også en direkte måde. Hvad er det lige, der foregår her? Er det ubehageligt for dig, at vi sammen sætter det der i en skidt situation, eller hvad er det, der foregår her? Ikke? Det vigtigste ved det her, og det gælder rigtig mange sygdomme, det er ens mentale indstilling til det. Ja. Og som vi sad og snakkede om ude bagved, at der er nogle sygdomme, du ikke kan lave op på. Altså, hvis du mister det ene ben, så vokser det jo ikke ud igen af, at du tænker positivt om det. Men det vigtige er at holde fokus på, at man får en sygdom. Det er noget, der kommer udefra. Men man kan selv vælge, hvordan man tager det. Og nu vil jeg citere en person, som er meget vigtig i mit liv i hvert fald, og det er min kære mor. Og hun har nemlig haft lidegigt igennem 40 år, og det er en af de mest bestialske sygdomme, der overhovedet findes. Og hvis ikke man har en mental indstilling, som er positiv, så kan du simpelthen ikke leve med den her sygdom. Og hendes holdning, det er, der er altid nogen, der har det værre. Og det er faktisk meget interessant for en person, som virkelig, virkelig har været igennem nogle rigtig, rigtig hårde ting. Og til ham med diskusprolapsen vil jeg også sige til ham, der er altid nogen, der har det værre. Det blev ordene, Lasse. Tusind tak for din råd, og rigtig god lørdag. Ja,